Så er det søndag morgen, og velkommen til den her video. Pigerne sidder og spiller inde i stuen, og vi er lige ved at se til Hamstad. Jeg kan se, den har puttet sig inde. Har den? Har puttet sig inde i hjørnet der. Nå, prøv at se, om du kan stikke hånden ind til den. Det var så modigt før. Så fik jeg en rysjebane måske. Malle har lavet en rysjebane. Nå, det er jo meget fint. Nå, nu kommer hun. Ja, den var levet af snus før. Ja, hun vil rigtig gerne snus til den her til. Det skal nok blive fint her. Hun kommer nu. Ja. Det er faktisk utroligt, hun kommer, når det er midt om dagen, ikke? Plejer ikke at sove om dagen? Jo, men hun lå og sov, men så fik vi vækket hende jo. Ej, se. Det er nærmest en kold bil. Ej, hun kommer ud nu, Thomas. Ja. Hun er her, se. Nå. Nå, kom her. Hov, må man ikke lave lyde, siger du? Jeg tror ikke, hun kan lide høje lyde. Nå, nå. Hvad skal hun så? Ja. Nå. Ellie. Prøv at tage hånden ned til hende. Ja, hej. Det var også modigt, Thomas. Ja. Nå. Det var bare en lille hamster, skal jeg. Nå, men hun vil jo gerne snuse til dig. Ja, ja. Nå. Kan jeg komme til at snuse det? Jeg håber ikke, hun bider den i pludselig, så du hiver hånden til dig med en sind. Ej, hvor modig. Kommer du ikke herud til at så nemmere? Prøv at fjerne rysjebanen lidt. Eller bliver Malle ked af det så. Den skygger. Ej, nu kommer hun, Thomas. Ja, ja. Ej, hvor er hun sød. Søndag morgen. Det er også utroligt, hun er så vågen, ikke? Så kom her op. Det var lige før, du havde hende. Ja, kom her. Det er lige før. Ja, men jeg tænker, jeg vil hellere selv lade hende kravle op. Ja, så. Du er også god til dyr. Ja, nu kommer hun på den anden side her. Det er også et sødt træhus, ikke? Jo. Det er så hyggeligt hus. Hvor er hun henne? Hun er i huset. Nå. Hun tørstig? Det kan vi gøre her. Så du kan tage lidt op og nusse hende. Jeg håber ikke, hun ved, så er det ligesom i går. Ej, det tror jeg ikke, hun vil. Kom du her. Nej, nu skal hun da. Nu skal hun lege, mand. Kan hun kravle sig op der? Det ja, nu skal hun fandme lege. Ja, ja. Nu skal hun da ikke sove mere søndag. Nå, jeg tror, hvis jeg skal have hende op, så skal jeg da bo bekendt, tror jeg. Ja, så må du prøve at tage hende. Vi tager almindelig stuen som alle er fire. Mm. Hvor gik hun hen? Kom du her, det jo. Jeg skal nok gøre det lidt hurtigt, tror jeg. Ja. Hvad skete der? Kom, det var hende. Har du det? Ej, det gider hun ikke. Nå, er hun. Hun hoppede ned igen. Ej. Lille ven. Du skal ikke blive sur. Det er bare far, der vil tage dig med i stuen, som alle er fire. Ja, det gider hun ikke. Lille Ellie. Ej, hun graver sig ned. Ja. Prøv at se. Nu gider jeg ikke snakke mere med jer. Ja. Jeg skal sove. Godnat, siger hun. Godnat, sov godt. Nå, så må vi gå og lave morgenkaffe. Vi lader hende få lidt fred. Ja. Så prøver vi senere. Vi skal gøre det lidt i hendes eget tempo. Nå, nu er Thomas gået og lave morgenkaffe. Nu prøver hun altså helt vågen. Nu prøver jeg altså lige at snakke med hende. Ellie. Ellie. Hej, Ellie. Hej. Hej, du er da vågen om dagen. Hvad? Er du vågen om dagen? Ellie. Hej, skat. Hej, skat. Hej. Skal du nu ind i det der rør? Hvor er du hen? Hej. Ellie. Jo, hvad lever du, Ellie? Skal vi gå ind til Malle og Fia? Kom. Skal vi lige prøve at give dig noget mad? Så. Ej, jeg kan give dig mad. Så. Vil du gerne have mad? Ej, det er, hvad jeg skal finde en god bid til dig. Hvad skal jeg finde en god bid? Hun er blevet så tam med alle fire. Jeg kan... Ved du hvad, hun lugter til mine fingre nu, og jeg kan give en mad? Malle, kan du lige høre den der dyne lidt op? Det er altså rigtigt, Malle. Vil du ind og se til? Mm. Hun er helt vågen. Jamen, jeg har prøvet at være
som om, men så bød på mig lige der. Nå, men ved du hvad, der er altså flere søde følger, der har skrevet, og det gør de i starten. Det gør de i starten, Malle. Alle. Hun er så sød, Malle. Jeg har snakket med hende. Skal jeg tage det her væk? Mor, du må ikke gøre ud tilbage. Hun bruger den faktisk. Nå. Gerne rutsjebanen. Har jeg det? Nå ja, det gjorde vi. Men det var fordi, vi lige skulle have fat i. Han bruger en rutsjebanen. Nå. Han bruger den til at komme ud. Okay. Hvor er hun? Jeg kan se mig selv inde i spejlet. Jamen, hun er vågen. Er det stadig de fredagsslæg, du har gang i, Malle? Mm. Nå. Se, hun snus til dig. Du skal først. Okay, men jeg kan ikke nå. Jeg kan ikke nå. Så står på den her. Hun er altså sød. Du skal bare give hende mad. Hun vil rigtig gerne lære dig at kende. Men så bliver hun, når du kan hun ikke. Nej. Prøv at give hende mad, så tager hun mad. Jeg har lige givet ham til. Hun tager mad. Nej, hun tager mig. Nej, Malle. Hun tager altså ikke dig. Nå, så hun tager mad og spiser den. Kan du se det? Men hun kommer også op i min hånd i morges. Ja. Og så hjælper jeg hende. Men mor, vi må så slet ikke søge den der, fordi jeg var sammen med hende i morges. Og så kom hun helt til op. Nå. Og så var jeg lige... Altså, jeg må ikke fjerne låg og gå ud? Altså, du må ikke tage den her op, herop. Og så kan hun komme ud af buret? Ja. Og hun var lige ved at komme ud. Hun stod sådan helt på sig. Nå, det vidste jeg ikke. Okay. Så ikke bygge mere højt tårn. Hvor er hun her? Kunne du ikke tage op, så kunne vi tage et billede, hvor du holder? Mm-hmm. Holder? Evi? Er det ikke Evi, hun hedder? Hun hedder Ellie. Nå, Ellie, ja. Men nu går hun ind der. Ellie. Jeg står. Skal jeg prøve at stikke mig hånd ned? Er det ikke en god bid? Ja. Nej, jeg skal prøve. Skulle jeg ikke tage hende op? Jamen, det vil jeg prøve. Det er okay. Okay. Men det er også Sofias hamster. Ja, men det er også mit. Det er ikke dit, mor. Nej, men jeg synes bare, den er sød. Se. Det er godbid, det kan hun godt lide. Se, hun tager den. Ej, Mal, nu skal jeg lige tæt på optag. Jeg er bange for, at hun bider mig. Tag hende. Nå, hun spiser godbid nu. Vi spørger far, om han vil tage hende op. Jeg tør heller ikke. Nu har jeg lige spurgt Thomas, jeg skal ikke tage noget. Jeg ser lidt morgentræt ud. Jeg har lige spurgt Thomas, om man gider at tage Ellie op. Hun hedder Ellie. Ellie, ej. Hvorfor? Ellie. Ellie. Slet ikke. Hun er blevet tam. Hun er blevet tam, hvis man giver hende mad. Jeg har prøvet, hvor hun vil lige være opdøde med fingre. Hvad er noget, jeg har sendt fra? Og så står alle tre op på den her bænk. En voksen og to børn. Ja. Jeg ser stadig lidt børn nu. Nå. Hvor fik far Eli? Var det ikke Eli? Hun hedder Eli. Eli? Ej, hvorfor kan jeg ikke finde sin navn mere? Eli? Hvem var det, der lukkede døren? Det var mig. Nå. Hun er bange for en bid. Hun gør ikke noget. Jo, hun må være helt roligt, Malle. Du må ikke skrige, så bliver hun bange. Ja. Prøv at se, hun kan rigtig godt lide. Jeg tror bare, man skal være helt stille og rolig. Nå, skal vi lige tage et billede til... Jeg er bange. Tag lige et billede. Stille og rolig. Nej, jeg tror ikke, hun bider. Man skal bare være helt stille. Jamen, hvorfor er du så ikke sammen med faren? Prøv at se, det er fordi far venter sig. Ej, du må helst ikke give en romkugle. Nå, det er ikke romkugle. Ej, det er hamstermad. Det ligner en romkugle. Prøv at se, hvor far gør en bror begge hænder. Der er faktisk så en romkugle inde på Malles stik. Nå. Bare en rigtig romkugle. Sådan der. Sådan der samme størrelse. Hvad var det, Sofia? Jeg tiktok, tror jeg. Må jeg se? Jeg skal se. Hvad er det? Oh my god! Det er en rigtig hund. Snorker den? Nej. Den ser helt forskrækket ud. Prøv at se, hvad Ellie gjorde. Ej, har Ellie... Ellie hapsede mig i lillefingeren. Må se, jeg holdt fingeren helt stille. Ej, jeg skal lige zoome. Hvad er det? Har han bidt hul? Ja da.
Okay. Jeg tror i starten, den skal lige vende sig til os. Og så, jeg tror, du kunne faktisk holde hende i lang tid. Ja, jeg tror også bare til sidst gad hun ikke mere. Det er hendes måde at sige, nu gider jeg ikke mere. For bare hun skal have det lidt i små doser, ikke? Det tror jeg også. Så skal hun nok blive tændt, det er jeg helt sikker på. Nå, hvad med dig, Malle? Har hun også blivet holdt i dit finger? Ja, Malle, jeg tror også. Ja, der på langemanden der. Ja, men det gør de nok i starten, Malle. Så går det over, så bliver hun tændt. Vi skal bare arbejde stille og roligt med hende, ikke? I hendes tempo. Jo. Tænk på, at hun har lige skiftet familie, ikke? Jeg tror, vi skal give hende ro også. Og lade hende måske lave en eller anden... Kravlegård. Kravlegård, hvor man kunne sidde og lege lidt med hende. Ja. Og hun kunne dufte til os og lære vores duft at kende. Jeg kan også gå på Google, og så kan jeg jo prøve at skrive, hvordan gør man et hamster tabt? Ja. Godt. Jeg ved ikke, om det er noget... Ja, jeg prøver. Har du prøvet, Malle? Ja. Mamma... Vi har da ret gjort det, måske. Den skal have tid. Det er bare tid, den skal have. Men jeg ved heller ikke, om det er fordi, den er 9 måneder gammel, og den ikke, altså, den ikke er helt, hvad kan man sige, helt unge. Altså, den er jo 9 måneder gammel, da vi fik den, ikke? Det ved jeg ikke. Men nu giver. Så har vi det stille og roligt. Du kan se, hvor rolig hunden vi har jo. Hvor er Milla han? Ej, jeg tror, Milla ligger herunder. Milla! Ja, det gør hun da. Milla, kukku, er du et hamster? Mor, må jeg gerne få mit dyr tilbage? Ja, jeg elsker din dyr sådan søndag morgen, Malle. Åh, det er hyggeligt. Nå, nu tror jeg, der er nogen, der har sat noget gammel fredagsslik her. Ja, ja. I hygger jer rigtig om for søndagen, hva'? Jeg har taget begge dele. Det er også okay. Og jeg har taget min første ramsballon. Ja, men det er også det, vi har købt om fredagen, og bliver det ikke spist op, så må jeg spise det op i weekenden. Jeg har spist én fast. Ja, men nu skal vi have morgenmad. Kan I sige tak, fordi I så meget? Ja, så kan du have sådan. Hej, hej. Så har jeg tænkt, at